Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dig, der er kommet i Sofaskole. Yes, vi har glædet os meget til at få lov til at undervise i dag. Det er sidste dag før påskeferien. Ja, du trukket i påskekyllingfarver. Det er simpelthen påskekyllingfarver, ja. Og hvis du ikke kender os, så hedder jeg Josefine, og jeg er en af dine lærere her i Sofaskolen. Og jeg hedder Aslak, og jeg er også lærer. Og du kan være med på menti.com. Det er helt anonymt at deltage. Man trykker bare koden ind, og så er man med. Mm. Hvordan er dit humør i dag? Det er pænt godt. Det er pænt godt? Eller faktisk lidt dobbelt, fordi jeg skal jo ikke lave Sofaskole i morgen, fordi det er ferie. Omvendt så glæder jeg mig til ferien. Okay. Vi har givet dig nogle valgmuligheder for at svare, hvordan du har det. Og hvis du har været med før, så vil du måske se, at valgmulighederne er lidt anderledes. Fordi i dag der har vi lidt spurgt om, sådan, hvad du har lyst til. Om du er sådan en, der bidrager med noget i dag, eller om du er mere en, der bare har lyst til at sove. Ja, og der er mange, der har lyst til at sove. Men hvis nu vi lægger alle de andre sammen, ja, så fører de altså ikke dem, der gerne har lyst til at sove. Og nu kan jeg jo også se, at vi har faktisk lige så mange, som næsten lige så mange, der er klar til verden. Klar til verden. Så spørgsmålet er, om dem, der er klar til verden, smitter dem, der er klar til at sove med lidt godt humør? Det kunne vi prøve at eksperimentere lidt med i den her udsendelse. Ja, ja. For det kommer nemlig i dag til at handle om noget, måske kunne man godt sige noget, der smitter mere end corona. I hvert fald smitter lige så meget. Ja, og det er nemlig det gode humør, ja, og smil. Og vi er lidt interesserede i, om du kan være med på den her. Altså, kan du smitte med smil og ja, godt humør? Ja, det kommer til at handle om i dag. Og der er 9%, der har brug for at være i bedre humør, så det er jo blandt andet nogle af dem, vi kan smitte. Dem skal vi prøve at smitte. Og dem, der har lyst til at sove, kan jo faktisk godt være i godt humør. Ja. Din første lektion, den ser sådan ud, at du er sammen med din klasse, der sidder spredt i hele Danmark fra klokken 9 til 9.30. Og vi har morgenrunde og introduktion, og så sker der det, at Camilla, en anden af Sofaskolens lærer, sendte I ud på en udfordring i går. I stemte om, at hun skulle ud og danse. Ja, ja, og filme det. Det skal vi se, hvordan det er gået. Og så har vi en, der hedder Liam, som smitter med gode idéer, ja, og ja, leg og godt humør ved blandt andet at bygge kuglebaner og sådan nogle Storm P-opfindelser. Ja. Og Liam, han har kun gået hjemmeskole. Så det spørger vi om også om, hvordan man gør det. Og så får vi besøg af en, der er fucking flink. Fucking flink. Og så må man godt bande, når man siger fucking flink. Ja. Så det skal vi lige høre om, hvad det er for noget. Så skal du have dagens opgave. Og der kommer noget. En lille konkurrence. En lille konkurrence, du kan lave i påskeferien. Det vil sige, at din fredag er du fælles med os her. Så laver du opgaver, så kommer du tilbage klokken 13. Og så kigger vi på opgaverne. Så kigger vi på nogle af de opgaver, I har lavet. Men konkurrencen, det bliver altså først efter påske. Ja, eller i påskeferien, faktisk. Mm, mm. Nå. Ja, skal vi se, hvordan det er gået med Camilla? Jeg skifter lige her. Vi får jo også Camilla med på Skype. Hun er her ikke herinde hos os i dag. Nej. Men så kan hun ligesom være med og fortælle os, hvordan det gik. Hun har optaget en film, for i går så gav I hende en udfordring, der hed, at hun skulle gå ud og danse foran 10 mennesker på gaden og se, hvordan de reagerede. Men man må jo ikke filme de mennesker, uden at have spurgt dem, så derfor så har hun fået en til at filme sig selv. Mm-hmm. Så vi må se, hvordan det så ud. Ja, og Camilla er med på Skype. Vi mangler et ur her. Er der nogen, der kan sørge for det? Der er ikke nogen, der ser mig danse. Ej, Camilla, er du med os? Kan du? Ja, jeg er med. Og vi kan høre dig og se dig. Hvordan var det?
Det var okay. Altså, det var ikke lige så slemt, som jeg troede. Men jeg tror, at det, der gjorde det mindre slemt, det var, at det var slemt for min søn, som var fotografen. Altså, da jeg først nævnte for ham, om han ville hjælpe mig med at stå nede på gadehjørnet og danse, der blev han helt... Han blev her, det kløede i hans hovedbund, og han endte med at skulle hjem i bad. Altså, han synes, det var pinligt. Okay. Camilla? Ja? Altså, nu er vi lige nødt til at høre, så du nogen, der smilte eller grinede af dig? Stort set alle smilede til mig. Jeg føler ikke, de grinte af mig. Ej. Men det er måske, fordi jeg danser så fantastisk, ikke? Men de smilede, og de vinkede, og alle, jeg vinkede til, og alle, jeg fik øjenkontakt med og smilede til, de smilede tilbage. Ej. Og så var der altså nogen, som lod som om, at de ikke så mig, ikke? Ja. Vi har men altså... alle, der så mig og så, at jeg så dem, de smilede tilbage. Vi har altså 400, over 450 sofaskoleelever, som ville synes, det var så sjovt, hvis de havde set dig. Ja. Så de ville smile, Karine. Ja. Og så er der altså også 100... Det var sjovt at være med til. Det var virkelig, det var lige til grænsen, synes jeg. Lige til grænsen. Men du tog udfordringen, som blev stillet, og nu lavede vi et eksperiment, og du fik nogen til at grine. Ja. Så tænk, hvis vi kan sætte gang i noget mere smil og grin her under coronakrisen. Altså, jeg har lige en ting, jeg lige skal høre. Camilla, blev du i bedre humør af det? Jeg blev meget bedre humør. Meget bedre. Og jeg tror faktisk, det er rigtig svært for folk at lade være med at smile, hvis der er nogen, der smiler til dem. Man skal gøre sig mere umage med ikke at smile. Så jeg blev i bedre humør. Og hvis sige, noget af det, jeg blev i godt humør over, det var, at min søn, han sagde, at han helst var fri for at gøre det. Men at han jo altid fortæller mig, at han er stolt af mig. Og nu vil han gerne vise, at han var stolt af mig. Så derfor gik han ud og gjorde det. Han havde godt nok kasket på og gemt sig lidt for omverdenen, ikke? Men jeg blev i rigtig godt humør, og jeg kunne se, særligt de der børn, der kom forbi på et tidspunkt, de blev i bedre humør. Så nu tænker jeg, at der er nogle elever, der tror, at dagens opgave er at stille sig ud på gaden og danse og filme det. Det er det ikke nødvendigvis overhovedet. Men lige et spørgsmål her, inden vi går videre. Var der nogen som helst negative ting ved den her udfordring, du gik ud og udførte? Nej, overhovedet ikke. Altså, det skulle bare være, hvis der er nogen af os, der ikke er så meget for at gøre noget, som gør os nervøse. Fordi selvfølgelig var jeg nervøs, men ellers var der ikke noget overhovedet. Udover for din søn. Okay. Jamen, tusind tak, fordi du var med og hjalp os, Camilla. Og vi ses jo, og vi ses jo med dig efter påske, hvor du er med som lærer i sofaskolen igen. Ja, altså jeg har hørt, at der er nogen, der kalder det her med at gøre gode ting for andre for pay it forward. Pay it forward. Ja, altså, betal det fremad. Ja, altså sådan, at du giver bare noget til nogen, uden at vide, om du lige får noget igen. Bare giv. Ja, ja. Fedt. Og det kan jo være, at der sker det, som skete for Camilla, at man faktisk selv bliver i ret godt humør over det, og at der er nogle andre, der bliver i godt humør. Og det er jo lidt ligesom nogle af de der grafer, vi har set over coronasmitte, at hvis du nu gør tre i godt humør, ja, og de tre... Gør tre i godt humør. Også gør tre i godt humør. Så der er ikke fingre nok. Skal bruge tæerne. Ja. Så tænk, hvis man kunne starte sådan noget, der bare spredte sig endnu mere end virus. Skal vi ikke prøve? Jeg synes, vi skal prøve. Altså, hvis nu der bare er tre af de her tusindvis af elever, der sidder herude. Hvis der bare er tre af jer, der gør noget, der gør nogen glade, som gør nogen glade. Ja. Altså, så har vi betalt det videre, givet det videre. Jeg synes, giv det videre. Giv det videre. Giv det videre, ja. Lad os prøve at se, om det kan lade sig gøre. Ja. Men nu skal vi have noget inspiration til, hvad man så kunne gøre. Ja. Hvad er det, du viser nu? Jamen, det der, det er jo dominobrikker. Det kender du i hvert fald. Når man skubber til den første dominobrik, så vælter den næste, der vælter den næste, der vælter den næste. Og det er jo det samme, at hvis der er en, der er glad, der får en anden til at være glad, der får en tredje til at være glad, så ruller dominoeffekten. Ja, og det første, jeg kom til at tænke på i går, da vi fandt ud af, at vi skulle lave kædereaktioner, det var den danske tegner og forfatter, som nu er død, der hedder Storm P. For han kunne godt lide at lave sådan nogle opfindelser med kædereaktioner. Og så er der en filmmager, der har lavet en dukkefilm, Jørgen Vestergaard, som ligger inde på Filmcentralen, som vi lige ser en lille bid af for at finde ud af, hvad er det nu, det der med en kædereaktion er for noget. Så dig, der sidder og ser filmen, du skal se, om du kan finde kædereaktionen. Kan du se, om der er en kædereaktion nu her? Og prøv at gætte, hvad det er, det næste led bliver, hver gang der bliver sat noget i gang. Ja, vi ser. Lad os se et lille klip. Praktisk forbedring til fuld udnyttelse af gulvfejning.
i det, der til kusten er fastgjort en ledning, der samtidig med fejningen er i stand til at vugge den lille, klappe og berolige hunden, samt skrubbe datter på ryggen. Sådan. Ja. Ja, det var i hvert fald en kædereaktion. Og nu er vores elever jo nok blevet for gamle til at lege farmor og børn, tror jeg. Men hvis nu vi sagde, at vi legede farmor og børn, så sagde vi jo, at jeg var faren. Ja, og så står jeg her og fejrer. Og skrubber mig på ryggen. Ja. Ja. Så det var en kædereaktion. Ja. Ja. Og kædereaktioner, det er Liam, som vi har fortalt om. Det er han altså rigtig god til. Og Liam, er du med os på Skype? Det er jeg. Hej, jeg er så Josefine. Hej, Liam. Ved du hvad, Liam, vi har fortalt eleverne, at du altid har gået i hjemmeskole, altså da du var barn selvfølgelig. Og det er jo nyt for de fleste elever, bare inden vi går i gang med at vise det der, som du har lavet til os, en kædereaktion. Kan du give nogle gode tips til at gå i hjemmeskole og blive hjemmeundervist? Ja, jeg tror det er en god tid at lægge sig rigtig dybt ind i noget, som man har været interesseret for. Hvis det kan være en bogserie, eller noget fra historien, eller måske vil man lave noget. Jeg er faktisk i gang med at lave et lappeteppe, hvor jeg syr en hel masse forskellige sekskant lappe sammen til at lave et teppe på min seng. Okay, og som eleverne kan høre nu, så taler du norsk. Og det, du siger, det er, at man får god tid til at fordybe sig i noget af det, man godt kan lide. Og den film, vi kører, det er noget, du har fordybet dig i går. Er det rigtigt, at du lavede den til os så sent som i går? Ja, det er rigtigt. I går på mit arbejde, jeg arbejder i Lego-fonden. Ja. Dette er min arbejdsplads, som hedder Lego Idé Studio. Ja. Hvor vi laver sådan type leg, hvor det er rigtig meget læring inde i det. For det er så mange forskellige detaljer, som man skal finde ud af. Hvordan skal jeg knytte den her knuten til at få det her til at hænge fra tæet? Eller hvordan skal jeg bygge op lige dette her, så det falder på rigtig sted? Okay, så altså, du arbejder med nogle sjove måder, man kan lære på. Hvis nu vi skulle, nu har vi jo set den kuglebane eller den kædereaktion, du lavede i går. Så hvis du skulle sige, hvad lærer man af den? Hvad lærer man af at lave sådan en aktivitet? Ja, altså man lærer ikke hvordan at stave forskellige ord, men man lærer en måde at interagere med verden. Man tænker, lad os prøve lige nu det her, lad os prøve lige nu det her. Så det er meget sådan en kreativ situation, hvor man lærer at samarbejde med andre, hvis I bygger sammen. Så man lærer altså ikke at stave og læse af det her, men man lærer at udnytte sin kreativitet, og man lærer at prøve og prøve igen og igen, indtil det virker. Og hvis man kan være sammen med nogen, så er det også samarbejde, man får ud af det her. Altså, jeg synes jo, det er fantastisk, at vi får lov at se dine forsøg, Liam, og eleverne får lov at se, at når man laver sådan en kædereaktion, så lykkes det jo ikke første gang. Nej. Det gør det ikke, og sådan er det med mange ting i livet. Man skal prøve igen og igen og igen, før man får det, som man vil have det. Bliver du i godt humør af at lave sådan en bane? Det gør jeg. Det tænkte jeg nok, og jeg tror også, det er sådan noget, man bliver i godt humør af at kigge på. Jeg kunne mærke i går, da jeg så det, at jeg sad sådan og var spændt på at se, om det nu lykkedes. Hvad er det næste? Hvad er det næste? Ja. Hvad er det næste? Har du gode råd til eleverne, som nu går på påskeferie? Hvad kunne man lave? Du har jo været indendørs og lave en bane, men hvad kunne man lave, hvis man skulle gå udendørs? Kan man lave kuglebaner, kædereaktioner udendørs? Det kan man absolut. Specielt hvis I har nogle kugler af forskellige størrelser, så I kan lave baner måske på strand, i sand, eller i sandkassen, eller ned fra terrassen ned til haven. I kan lave en hel masse forskellige ramper til at få en bold til at rulle fra A til B. Og mit råd er at bare prøve igen og igen og igen. Og hvis du har en helt vild idé, sæt op, men så prøv undervejs til at se, hvis det virker, som I tror, det skal virke. Okay, så stranden eller sandkassen er et godt sted. Terrassen, gården, udendørs steder, hvor man så kan lave baner. Og man skal prøve at finde nogle steder, hvor hvis ikke det hælder i sig selv, så må man lave nogle ramper, så kuglen kan hælde.
Og hvis man har en vild idé, så skal man bare forsøge igen og igen og igen, indtil den virker. Ja. Jamen altså. Liam, tusind tak, fordi du både har lavet den her bane til os, og fordi du var med her i, på Skype. Og banen, den ligger også inde i de opgaver, som eleverne får, så man kan se den, og der kan man også høre, hvad du siger, fordi du kommenterer også og giver gode råd til, hvordan man kan lave baner. Det var mega hyggeligt at være med, og jeg glæder mig rigtig meget til at se alle de kuglebaner og kædereaktionsmaskiner, som alle I laver i Superskolen. Ja, det kunne være sjovt, hvis der var nogen, der valgte det. Det vil vi prøve at opfordre til. Det er i hvert fald en måde, man kan smitte med godt humør. Altså, jeg må indrømme, jeg har set så mange YouTube-videoer med folk, der sådan har i en kæmpe garage, så har de bygget sådan en kædereaktion, og så starter man over det ene hjørne, og så følger man det rundt. Altså, der. Det er jo vildt sejt. Ja, og der ligger flere kædereaktioner inde i forløbet til jer, når vi kommer så langt. Og vi har jo faktisk nogle eksperter, fordi der er jo over 400 af jer derude, der har prøvet det. Ja. Ej, det bliver fantastisk. Det er en måde, man kan smitte med godt humør på, det er at se noget sjovt. Ja. Ja, ja. Og fedt. Og jeg har også lagt mærke til, at der nogle gange er nogen, der laver sådan nogle små ting, man kan finde ude på gaden. Altså, det her, det er nogle billeder, som nogen, vi kender, har taget i deres gård, hvor der er nogen, der har lagt små sten ud, hvor der står smil på, eller små beskeder. Har de selv gjort det der, og så bare sagt, nu ser vi, hvad der sker? Så de efterladt det. De efterladt det. Det er jo en lidt sjov måde at lave noget på, hvor man ikke ved, om der er nogen, der bliver glade for det. Men er det ikke sådan noget gris at smide sådan noget? Altså, jeg synes jo, at når man laver noget, som ikke hører til i naturen, en sten, synes jeg, kan gå an, men hvis det er noget med noget papir og noget plastik, så skal man jo på et eller andet tidspunkt hente det igen. Ja. Det er klart. Okay. Men en overgang, så er det ret hyggeligt at finde sådan en lille seddel, og jeg ved også, at der er nogen, der laver bamsejagt lige nu, hvor de sætter bamser ud i vinduerne, sådan så børnehavebørnene, når de går rundt, så kan de se, hvor mange bamser de kan få øje på i vinduerne. Ja, det er sjovt for de små børn. Ja, og det er da en kædereaktion. Nu synes jeg, at vi skal høre noget om en ret speciel kædereaktion. Ja, altså det er første gang, vi har sagt fucking i sofaskolen, mig bekendt. Ja, ja. Og vi gør det jo heller ikke normalt, men Nej. Når man siger flink bagefter, så er det altså helt i orden, ikke? Jo. Men er det så her, vi får en gæst i studiet? Ja, eller også så har vi en video. Nu kigger jeg lige ud bagved, og der bliver givet et tommel op, fordi jeg tænker, at der er nok nogle af eleverne, der ikke ved, hvad det her fucking flink er for noget. Ah, ja. Og vi kan jo lige se, om I har en idé om, hvad det er, eller vil gætte på, hvad det er. Og så synes jeg, at vi lige skal se et lille klip af en, som synes selv i hvert fald, at han er fucking flink. Og så skal vi have en fucking flink gæst i studiet. Men det vil sige, når filmen er færdig, så er det ikke mig, der står her. Så er det, nej, så er det men du kommer der, tilbage igen. FF, jeg kommer tilbage igen. Jeg synes, det ville være hyggeligt, hvis du kom tilbage igen. Okay. Okay, eleverne, de gætter altså på, at det handler om at smitte andre med godt humør. Jeg tror, det er nogle ret gode elever, vi har. Det er jo verdens bedste klasse, vi har. Tusind tak, fordi I er her og er så gode. Og det er også dejligt, at I gætter på forskellige ting. Ja. Vi skal se en video om en, der er fucking flink. Ja. Så den kommer her. Så håber vi, at det er sådan, at det er en. Det var fældig. Tak skal du have. Det var så fældig. Det var så fældig. Kom igen og fældig.
Nej, altså det er jo nok den flinkeste parkeringsvagt. Altså, du ligner ham ret meget. Jamen, det er rigtigt, det er der nogen, der siger. Velkommen til, Lars. Tusind tak. Det er dig, der står bag det her. Kan man sige det? Der står bag fucking flink? Ja, det er rigtigt. Ja. Og hvad er det? Skal vi lige fortælle eleverne lidt det? Jamen altså, fucking flink, det handler jo egentlig om, at vi danskere, vi er jo sådan nogle af verdens lykkeligste mennesker. Og det vi prøver i fucking flink, det er, at vi prøver egentlig at gøre os nogle af verdens lykkeligste. Sådan prøver at motivere os til også at blive nogle af verdens flinkeste. Altså, skal man have lommerne fulde af 100 kronesedler for at kunne være flink? Nej. Man kan jo gøre alt muligt. Ja. I virkeligheden kan man gøre rigtig meget fuldstændig gratis. Mm. Man kan jo kaste om sig med komplimenter. Man kan simpelthen bare hilse på folk, når man går forbi folk på stien eller på fortovet. Der er rigtig meget, man kan gøre, som overhovedet ikke koster noget som helst. Så bare det at være flink og være opmærksom på andre mennesker omkring sig, det er i virkeligheden det, der er hovedsagen. Og jeg har også spurgt dig derude, hvad du sådan tør. Og vi kan se, at der er ret mange af vores elever, der tør noget. Altså Fedt. Fra, at de ikke tør. Og der er jo selvfølgelig nogen, der ikke tør at sige noget til en fremmed. Og det synes jeg er ret vigtigt, at det er så okay. Altså vi skal jo ikke alle sammen være sådan nogen, der går rundt og danser på gaden og siger hej, hej. Men man kan gøre forskellige ting. Altså helt sikkert. Ja. Og det synes jeg også, at jeg synes faktisk, det er en rigtig vigtig pointe, ja. Fordi det vil jeg også bare gerne sige. Jeg er faktisk sådan normalt, jeg er egentlig det, man kalder introvert. Mm. Så jeg kan egentlig, det der med sådan at kaste mig ud til andre mennesker, det kan godt gøre mig en lille smule nervøs. Mm. Men vi bruger noget, vi kalder at være diskret flink. Mm. Og det er virkelig lidt ligesom at være julenisse for hinanden. Et meget godt eksempel på det, det var sådan, der var nogle nye, der flyttede ind i en opgang. Og de var lige flyttet ind, de kendte jo ikke nogen, fordi de var helt nye. Og det, de så gjorde, inden de gik i seng den første aften, det var, så tog de sådan nogle poser med twist-chokolade. Der tog de sådan to stykker twist fra posen og lagde på hver dørmåtte i hele opgangen. Og jeg kender nemlig en, som boede i den her opgang. Og da hun vågnede den næste morgen, og hun så de her to stykker twist, så var hun jo helt, hvad sker der her? Sådan lidt genert flink. Ja, det kan man sagtens. Men hvis man nu lægger chokolade på en dørmåtte, og man ikke ser folk bliver glade, hvorfor gider man så være det? Altså, så, ja, man kan jo sige sådan, at man vil jo gerne have takken. Ja, ligesom det, der er, det er det, man får igen. Men det er faktisk meget, det er rigtig interessant det her, fordi det, man faktisk har fundet ud af, det er, at altså, vi ved jo godt, når der er nogen, der er flink over for en selv, det bliver man glad af. Mm. Og det måler, det viser forskning faktisk også, ens lykkeniveau, det stiger simpelthen. Mm. Men den her forskning her, der har man faktisk også lavet undersøgelser, hvor man så ser på, hvad sker der så med den person, som flinker? Altså det vil sige, når du er flink ved mig, hvad sker der så med dig? Mm. Og det man faktisk ser, det er, at du oplever faktisk den samme stigning i dit lykkeniveau, som jeg oplever. Selvom det er mig, der egentlig har fået af dig, så ved at give, der bliver du simpelthen gladere. Mm. Det er helt vildt, og det har virkelig sådan taget røven på mig faktisk. Det er, når man har lavet de her undersøgelser, så har man også kigget på, jamen, hvad sker der så med de mennesker, som står rundt om, eller måske sidder i bussen rundt om, eller så bare ser, at her er der altså en, der er flink over for den anden. De oplever faktisk også det, som forskere kalder elevation. Altså, det betyder simpelthen en stigning i lykkeniveau. Så når man er flink, så er man ikke bare, det er ikke bare den, man er flink over for, som får noget ud af det. Man får også selv noget ud af det, og alle rundt om får også noget ud af det. Så det er virkelig, altså det er sådan karma i tredje, man i virkeligheden får skabt. Altså jeg kender jo, hvis jeg sidder og ser videoer, altså for eksempel og ser den her video med parkeringsvagten, så er jeg jo en tilskuer. Så er jeg en, der kigger på nogen, der gør noget godt. Det gør jo mig glad. Jeg får ikke nogen penge, jeg giver heller ikke nogen penge, men jeg ser oplevelsen. Det kan godt være, at der er sådan nogle videoer på TikTok, som du har set, hvor der er nogen, der gør noget godt, som gør dig i godt humør. Ikke? Og jeg kan jo lige se her, fordi jeg har spurgt eleverne, hvad der gør dem mest glade og gør andre glade. At nogen gør mig glad eller være tilskuer. Og vi kan jo se, at der er virkelig mange af jer derude, der kender følelsen af at gøre andre glade. Jeg kan huske, altså mine forældre, de plejede altid at sige sådan til jul, der sagde de sådan noget med, at jamen, altså, det er glæden ved at give, der er den største. Og jeg tænkte bare, hvad snakker I om? Men de har faktisk fat i noget, fordi det er faktisk, og det kan man jo også se her, at gøre andre glade, det er faktisk det, der gør folk glade. Så det er egentlig det der med i virkeligheden med at give, og det er jo også det, man gør, når man er flink. Og nogle gange smelter det der med at være tilskuer jo også sammen med at få noget, altså... Når jeg får en sjov video, så føler jeg jo også nogle gange, at den er til mig. Altså, så får jeg en god oplevelse af det. Ikke? Ja. Absolut. Ja. Ja. Så det kan jo godt være, at man ser noget nogle gange, der gør en glad. Altså, hvordan har du været flink?
Altså, og jeg vil også skynde mig at sige, at jeg har jo også været uflink på rigtig mange måder. Så det er jo ikke sådan, fordi jeg bare går rundt og er flink hele tiden overhovedet. Alle kan jo have en dårlig dag. Men altså, jeg har prøvet at være flink på rigtig mange forskellige måder. Og jeg vil sige, noget af det, man kan lede allermest efter, det er i virkeligheden sådan anledningen eller undskyldningen til at være flink. Mm. Så det, noget af det bedste, det er faktisk, hvis man ser, at der er nogen, der for eksempel i supermarkedet, hvis de har glemt deres dankort, at man så, og det kan jeg så, at jeg så kan tilbyde at betale i stedet for, og så kan de betale mig på MobilePay efterfølgende for eksempel. Jeg har prøvet sådan noget med at tage lakridspiber, og så stille en æske med lakridspiber, og så med et lille skilt, hvor jeg sagde, tag en lakridspib, hvis du har lyst. Og det er der mange mennesker, som faktisk ikke tør gøre, og det er også okay, men at prøve at være flink på den måde. Hjælp folk med at tage cyklen op af trappen, hvis de er ved togstationen. Og så vil jeg så sige, de der helt nemme ting, og det var dem, jeg egentlig startede med at sige, altså bare det der med at sige, var den fed, den der røde dragt, du var på, og din gule, dit gule, altså I ser bare seje ud. Så sådan med at give komplimenter, når man ser noget, fordi ofte tænker vi det jo, men vi får det måske ikke lige sagt, og det er i virkeligheden nærmest den nemmeste måde at gøre det på. Det lyder også lidt som om, at det handler om, at man sådan kommer lidt væk fra sig selv, altså lidt væk fra, at det handler om mig, men der er også nogle andre mennesker omkring. Og det er fuldstændig rigtigt. Ja. Og der, altså, der kan man jo sige, at vi lever nu på en måde, hvor vi hver især, vi kan jo gøre lige, hvad vi har lyst til. Vi kan se lige det, vi har lyst til på nettet eller på tv osv. Vi kan i virkeligheden få opfyldt sådan vores egne behov. Så det er jo det, man kalder sådan en individualistisk kultur, vi lever i. Men det, der viser sig, det er faktisk, at det, der betyder allermest for os, det er i virkeligheden, når vi føler os forbundet. Altså når vi føler, at jeg hænger jo egentlig sammen med de andre mennesker her. Jeg er jo egentlig jeg er forbundet med verden omkring mig. Altså det betyder rigtig meget for os. Faktisk har det vist sig, at det, der er allervigtigst for vores overlevelse, altså det, der er allervigtigst for, at vi trives og for vores sundhed, det er faktisk følelsen af, at vi føler os forbundet. Altså, det er rigtig nok, at vi skal spise sundt, og det er rigtig nok, at vi skal lade være med at ryge. Men det der med at føle sig forbundet, det er faktisk det, der er det allervigtigste for os. Men det er jo også det, der sker lige nu, oplever jeg, at der er mange, der føler sig ikke så forbundet, fordi at folk, de jo simpelthen næsten holder op med at smile på gaden, fordi de går jo også helt, ikke bange for andre mennesker, men bange for at komme for tæt på, og altså, så vi bliver sådan lidt alene, så jeg tror, det er ret vigtigt, det du siger med, at man ringer til nogen, eller sender et brev til nogen, eller laver videoopkald med nogen. Og så ved jeg, at du har et afrikansk ordsprog. Det er rigtigt. Og det synes jeg, at eleverne skal høre. Ja, og det er jo ikke mit, det er jo et ordsprog fra Afrika. Ja, præcis. Det er en gave. Jeg synes, det er rigtig interessant, og det lyder sådan her. Man siger, hvis du vil gå hurtigt, så gå alene. Hvis du vil gå langt, så gå i flok. Og der ligger jo i det sådan, at netop hvis man vil lige præcis det, man selv vil, jamen så er stig afsted, så bare løb afsted og tag lige præcis, eller gå efter lige præcis det, du vil. Men hvis du vil have det godt, og hvis du i virkeligheden vil komme langt i dit liv, kan man sige, jamen så sørg for, at du har hele flokken med. Så skal du i virkeligheden sørge for, at du føler dig forbundet. Jeg tænker, man kan også nogle gange skifte lidt, ikke? Altså helt sikkert. Altså kan man ikke nogle gange tænke, det her, det skal jeg lige, og det klarer jeg lige selv, og det gør jeg hurtigt, og så, det kan jeg bare ikke hele tiden. Fordi så bliver jeg træt, hvis jeg hele tiden skal klare alting alene, så bliver det hårdt. Men, og så er der andre gange, hvor man kan gå i flok og kan klare mere sammen. Altså, jeg vil sige, jeg kunne for eksempel ikke lave sofaskole alene. Altså, jeg kunne ikke stå her uden en, der kunne styre kameraet, og uden en, der kunne trykke play på en video, eller sende det ud på YouTube, eller et eller andet. Det ville være fuldstændig umuligt. Men ligesom når man har været i klassen netop hele dagen, så kan man også godt have brug for at bare komme hjem og så bare være sig selv og lige zone lidt ud. Så det er jo fuldstændig rigtigt. Det er jo ikke, fordi man sådan hele tiden skal føle sig forbundet. Det er slet ikke. Man kan sagtens skifte. Og der er mange af jer derude, der kender det der med at have lyst til at være en del af et fællesskab, fordi jeg kan jo se på jeres svar, at det passer rigtig godt på jer at gå langt med andre. Det må man sige. Ej, hvor er det fedt. Det passer virkelig godt, og jeg ved jo også, at I er jo en del af et kæmpe fællesskab online, fordi det er der jo mange voksne, der siger, at det er børnene meget bedre til, end de voksne. Vi skal simpelthen til at slutte af, fordi at Aslak og jeg, vi skal give nogle opgaver og give en konkurrence. Jeg tror, at der er nogen derude, der har fået rigtig meget ud af at høre dig fortælle om at være forbundet og være fucking flink.
Hvor det. Må jeg gøre lynhurtig reklame min sidste bog, som jeg lige har udgivet, den hedder Awesome, og den handler om, når man føler sig forbundet. Så kan man være awesome sammen. Det er i virkeligheden, når man er fucking flink og er forbundet, så er man awesome. Nu skal jeg nok gå, fordi nu skal I videre. Skal jeg bare løbe ud? Du kan gå ud den der vej, fordi så har vi nemlig sikkerhedsafstand. Tusind tak. Tak. Og I føler jo også forbundet med nogen. De fleste af jer føler jer forbundet med dem, I bor sammen med. Det kan også være nogen, man ikke bor sammen med. Eller det kan være ens kæledyr, en hund eller en kat for eksempel. En dværghamster. Ja. Jeg føler mig forbundet med Aslak. Jeg kunne ikke lave sofaskål uden dig. Nej. Så det er dejligt, du kommer tilbage. Vi kan lige give Lars lidt hep i hans fucking flink projekt her. Der er 100% hep lige nu. Det var da sjovt. Det er utroligt. Hvad skal der ske nu her bagefter? Jamen, nu skal eleverne jo have deres opgaver. Ja. Og de er ret meget anderledes, end de plejer at være. Ja, vi har jo ikke sådan rigtig dansk i dag, vel? Nej, vi synes, det var lidt klassens tid-agtigt, og sidste dag før påske, og vi ville gerne sørge for, at der var noget, hvis man havde lyst til at lave noget i påsken, så kunne man også komme til det. Ja, og jeg synes jo, vi er ved at starte sådan en bevægelse her, ikke? Du håber i hvert fald. Jeg håber det i hvert fald, at vi sådan støtter op om alle de her ting, der er i gang. Og vi har jo snakket om, at det er en kædereaktion. Ja. Og så er det jo nærmest som om, det er en glædereaktion. Men det kunne også være en glædekæde. Og hvad synes eleverne egentlig? Ja. Hold op, det vælter ind. Hvad synes I egentlig? Ja, hvad skal vi kalde det? At det kunne hedde det her glæde, der smitter. Og sådan, ej, der er virkelig mange stemmer, der vælter ind. Det, I kan lave i opgaverne, det er, at I kan vælge mellem, I skal lave en plan for, hvordan I vil sprede noget glæde. Og det kan man gøre på mange måder, for I skal jo ikke være Camilla, der står og danser ude på gaden alle sammen. Behøver I altså ikke. Men vi ved, at der sidder nogen derude, der kan det. Så enten så kan I vælge at gøre noget godt for nogen derhjemme. Altså, når min datter, hun arrangerer desserttallerkener for mig, så bliver jeg glad. Altså, den var meget god, den der. Det kunne man lave. Ja. Man kunne også lave... Men skal vi ikke lade det være til elevens fantasi, hvad de gør? For det står jo der hele derinde. Så jeg skal slet ikke forklare det? Nej, det synes jeg ikke, fordi de viser sig altid at være kvikkere end os, når de går i gang med opgaven. Okay. Det, der er vigtigt den her gang, synes jeg, er, at man laver en plan for noget, man vil lave i påskeferien. Ja. Ja. Og hvis man gør det i påskeferien, så kan man være med i vores konkurrence. Ja. Det er det, der er anderledes den her gang. Altså opgaven er at lave en plan og aflevere planen. Ja. Hvis man så udfører sin plan i påskeferien, så afleverer man det i påskeferien, og så kan man være med i konkurrencen. Okay, så der er to ting. I dag afleverer man en plan, og inden tirsdag efter påskeferien, der afleverer man... Inden søndag. Inden søndag? Fordi vi skal jo kunne nå at kigge på det, så vi kan søndag, se. Inden søndag, så afleverer man et eksempel på det, man har lavet. Ja. Så det kunne være en beskrivelse, det kunne være et billede, det kunne være en video. Noget, man har lavet på nettet, der er en kuglebane, man har optaget, og... Alt det står inde i opgaverne. Og så vælger vi nogen ud, som vi synes skal ligesom have en ekstra anerkendelse. Dem, der har vundet. Altså, dem, der vi vinder nogen, der har vundet. Dem, der har vundet. Ja. Ja. Og der er nogen, der gerne vil være med. Ja, og det er bare små præmier. Det er bare hyggepræmier. Det er for sjov konkurrence. Men vi har jo set, at du derude synes, det fedeste, det er at få lov at give noget. Ja. Og vi prøvede også at lave noget. Skal vi lige nå at se det? Vi har lavet vores lille bud på en glædereaktion eller en glædekæde, hvor vi har spredt det. Det skal vi se. Det var, hvis vi skulle lave noget på nettet, ikke? Men altså, jeg bliver jo i så godt humør. Så det var vores lille bidrag til at sprede noget glæde. Vi glæder os simpelthen til at se dit bidrag, din plan. Ja, og det vender vi tilbage til klokken 1. Vi ses klokken 1, hvor vi hører lidt om jeres planer. De vilde planer. Yes. De skal til frikvarter. Så må jeg hellere ringe ud.